Først var det sport. Velkommen tilbage til endnu en video på den her kanal. I dag der laver vi... I dag skal vi onanere. Ja. Telefonen fra. Noget af værktøjet til det. Er det så benzin over det hele? Oh my god! Det udsætter noget fint benzin af det. Prøv at tænke, hvor meget der tilbage. Hvor meget tilbage. Alex, der er ild. Der er beef! Oj! Det er hurtigt. Hvad er det det? Nu skal vi lave indstilling af stalgummis. Lap af lort. Nu skal du ikke... Den er lige. Den er lige nu. Den er lige nu. Nu sidder lort på med lidt ekstra lort. Tjek hans højre lomme, han viste mig lidt før. Hvis I skal bruge nøgler, så er der nogen, der har den her. Oj. Vold! Er det vold, mand? Nej, det er det ikke. Ej, tvang. Første kick! Kaffe latte. Nej, du skal gå helt væk. Det er ikke kun der. Wow! Wow! Ej, crash out, crash out! Nej, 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 nej! Nej, nej! Jeg har ikke så meget tillid på til Alex lige, når det er den der. Hvorfor kan man høre dem derude? Fordi det er ekoer. Det er ekoer helt derude, men det sagde du, hvor der står, at det er ekoer. Det er sådan en sæl. Det er sådan en sæl. Hvad lever han? Altså, vi skal til slut med dig. Det er næsten lidt uhyggeligt, at han kører så tæt på os. Det er fucking irriterende. Man kunne bare sådan lige mærke, det sprøjtede bukserne. Man kunne mærke Jeg tror, vi skal på det der alle sammen. What the fuck? Det er også sådan der i bilen der. Ej, han kører hurtigt ham i bilen. Er du sindssyg? Nu skal Alex ikke lige underestimere. Jeg kan lære bare baghovedet. Ej, der er grus dernede, han kommer til at falde og dø. Skal vi have det hele på, skal vi have på video. Står og filmer det. Ej, Alex han tager den med ham. Kom ud på en stor vej. Ej, han tager den med ham. Nej, det gør han. Kom nu. Nej, han tager ikke. VGA. Nej, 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 nej. Det var min første også. Nej, nej, nej. Her kommer der en lille skub. Falsk alarm, falsk alarm. Det står twerkerlys, det står twerkerlys.
ondt i ørerne, når han kommer forbi. Now we are skifting. Hvad fanden er det, du laver? Nej. Altså, det virker fint. Skifting Nål. nål. Thank you. Det er dejligt, det ikke er koldt udenfor. Thank you. Siger du, det ikke er koldt udenfor? Ja, det er jo ikke koldt, Det er jo ikke uden koldt, kæft. koldt. Det er jo ikke sådan sne og... Det er jo ikke sådan, du ikke kan magte din ondt i forhud. røvhullet. Ja. Det er faktisk ikke nok, din forhud siger det. Prøv at gnide lidt på den og se om det virker. Kan du ikke? Hvad laver du? Det er nok sidste 20 år, fordi han bare bliver en sådan rigtig cute city. Jeg elsker det sådan. Jeg bare spiser hans numsehul. Skal mig? Du hørte mig godt. Ej, seriøst, skal du stå med næste dag? Hvad siger du? Det kommer lys, jeg kan ikke se noget! Dit lys virker sikkert ikke. Kom der lys! Du siger ovenpå den. Ikke mig! Jo, kom nu! Jeg kan ikke, hvis Det er derfor, der er fucking lys på lortet, mand. Jo, men det kan jeg ikke se, jeg kan bare jo. Dumbass. Det er jo lige meget. Yeah, buddy. Den fortsætter sin rejse. Nej, nej! Fucking pølse! Hold da op, hva'? Nej! Hold da op. Den kommer kraften i Nej! Oh my god. Jeg tror, den er klar. Tror jeg ikke. Oh shit. Ja. Nej. Nej, den kører stadig. Han tæmmer sig sådan en slange. No. Altså, I forstår, at man ikke kan styre det. Fuld gear. Ikke med nu. Du løber bare fart. Kom! Ja! Kom nu. Man kan rigtig styre det. Ja! Nej!